Hej og velkommen til et afsnit, som kun handler om det at have autisme. Et afsnit, jeg håber, du vil kunne bruge i din klasse, eller ved kollegaer, eller familien, så de kan forstå, hvad det vil sige at have autisme. Jeg starter med et lille humoristisk indslag, og ja, det kommer så her. Jeg elsker dig. Jeg hader dig. Du er dum. Du er sød. Vil du være min ven? Og sådan kunne jeg blive ved længe. Og det er jo ikke fordi, at det at have autisme har noget med en dukke at gøre, egentlig. Men på en dukke kan man jo ikke aflæse, hvad humør hun er i. Hun bevæger bare munden. Hun kan ikke rynke på næsen eller krumme øjnene sammen eller noget andet. Hun kan bare snakke. Og rigtig mange mennesker med autisme læser overhovedet ikke, eller næsten ikke, eller har meget svært ved at læse det, der sker i ansigtet. De ser ikke, at øjnene ser sur ud, eller bange ud, eller glade ud. De ser ikke, at munden smiler, eller ser sur ud. De hører heller ikke tonefaldet, så der er ingen forskel på, om jeg siger, oh, hvor jeg elsker dig. Hvor jeg, hvis man kan læse kropssprog, tydeligvis mener den ene, og tydeligvis ikke mener den anden. For man hører det, der bliver sagt. Det er så stressende at skulle registrere alle de der ting i ansigtet. Så man er nødt til, hvis man vil kommunikere med folk, at lytte til det, de siger. Så hvis de for eksempel siger, hvor er det smart, du leger midt på... midt på stien der, hvor alle mennesker skal gå. Så vil barnet sidde og tænke, hvorfor er det smart? Nå, det er smart. Er det smart? Jeg ved, hvorfor det er smart. De er ved at jokke på mig alle sammen. Det er mærkeligt, de synes, det er smart. Og der vil starte en masse tanker. Det er ikke sikkert, at de tænker, nej, hun synes, det er smart. Hvor er det godt. Men de begynder at prøve at forstå, hvorfor siger hun det? Hvad mener hun? Og lige sådan, hvis du... nu sparker jeg lige til bordet. Undskyld, det hoppede. Hvis du har en i klassen, hvis I tit siger rigtig tarvelige ting til hinanden. Ej, hvor er du dum, mand. Æsj, en idiot du er. Og man måske bare siger det for sjov, så er det ikke sikkert, at det bliver opfattet som sjov. Fordi man hører ikke, man ser ikke, at du griner imens. Man hører det, du siger. Og du siger, jeg er dum, jeg er ondsvæg. Det kan være enormt svært at vide, om lærer siger noget for sjov eller alvor. Lærer kan godt komme ind og sige, ved du hvad, i dag så laver vi 25 sider matematik. Det bliver så fedt. Hvis man kun hører det, der bliver sagt, så har man lige fået en fuldstændig uoverskuelig opgave på 25 sider som matematik på 45 minutter. Hvis man ikke ser lærerens smil og det der lille skulderklamp og alle de andre ting, så bliver livet rigtig stort og rigtig svært og rigtig tungt at bære på. Jeg har fået folk på Facebook til at skrive til mig, hvad de synes, som havde med autisme at gøre. Og der er kommet rigtig, rigtig mange punkter. Man må kun skrive et ord hver. Men det første, de skrev, det var sådan et fedt ord. Optager alle sanseindtryk. Og jeg synes, det er så fedt. Fordi jeg kan godt opdage en masse ting. Jeg kan godt opdage, at solen skinner, og at græsset er groet, og alle de ting, uden at gøre noget ved det. Jeg kan godt opdage, at min hunds vandskål er tom, uden at jeg går hen og fylder vand i den. Uden det betyder noget for mig, at tænke, det gør min søn nok, eller et eller andet. Men hvis man optager alle indtryk, så lugten af leverpostejen, den bliver en del af din krop, og den bliver en del af din oplevelse af at spise din egen mad, og du kan ikke lide leverpostej, og naboen sidder med at spise leverpostej. Eller du optager den der lyd, der kommer fra fjernsynet på standby, og du kan slet ikke høre noget andet end den lyd, for den bliver optaget i dit hoved, i dine tanker. Og det er en kæmpe ting ved at have autisme, det er, at alt muligt bliver optaget. Og din hjerne bliver optaget af det, ligesom hvis det var en computer, så ville der stå, eller telefon, så ville stå, jeg kan ikke rumme mere. Den er fyldt op, slet noget, men det kan man ikke. For alle de her sanseindtryk bliver optaget. Der er ikke en delete-knap, en slet-knap. Det gælder også med følelser. De bliver også optaget, hvis det at glæde sig til sin ferie eller sin fødselsdag. Man kan ikke sige, nå, men der er jo 5 uger til. Det gider jeg jo tænke på i dag. For det, glæden bliver optaget i kroppen, og den kommer til at fylde. Når du skal sove, når du skal spise, når du skal snakke, så glæder du dig, at du kommer til at snakke om din fødselsdag rigtig meget. Hvis du frygter matematikprøven, så bliver den optaget af din krop. Du kan faktisk blive syg af at tænke på, at du skal til matematikprøve. Du kan faktisk blive for ondt i maven og kvalme, migræne, hovedpine, søvnløshed, angst, stress, alt muligt. Fordi det bliver optaget i din krop. Jeg synes, det er et fedt ord at forklare så meget, hvordan det er at have autisme. Og du kan ikke bare sige, tænk på noget andet. Nej, for det er optaget i kroppen. Og det tager lang tid at få det ud. Jeg kigger lige på min tid. Så har jeg skrevet rum til at lade op. Når man har autisme, og man er sammen med mange mennesker, og mange, det kan være alt over 3, så bruger man mange kræfter. Hvad siger han?
Hvad mener han? Hvad mener hun? Er de gode venner, eller er de ikke? Man prøver hele tiden at forstå, hvor de andre er henne, og hvad mener de? Hvad vil de? Vil de lytte til mig? Hvad vil de? Og man kan blive enormt stresset, hvis man ikke får pauser. En skoledag på 7 eller 8 timer sammen med 24 mennesker, det kan være fuldstændig ubærligt. Man er nødt til at have et rum, hvor man kan lade op. Og for nogen kan det være at gå en tur. For nogen er det bare en stol med hørværn på, hvor man bare kan sidde og læse et andet sandblad, og ikke kunne høre og ikke kunne se nogen mennesker. Men for andre er de simpelthen nødt til at have et rum, hvor man kan sidde og lave en tegning, eller lave en eller anden ting, som afstresser. Fordi der bliver fuldstændig optaget op i hovedet af at være sammen med mennesker. For alt, hvad de gør, alt, hvad de siger, alt det, de lugter, alle de lyde, de laver, det bliver optaget inde i systemet på det menneske med autisme. Ja, jeg kigger på min tid igen. Så er de meget konkret tænkende, det har jeg lidt været inde på. Når man kun hører, hvad der bliver sagt, så tænker man meget konkret, at og man kan også være meget svært ved at skifte mening. Man kan være meget svært ved at sige, nå, så tog jeg fejl, så var den blå, sorry. Hvis man nu har diskuteret noget, var blåt eller gult. Det kan være meget svært, fordi der er ikke plads til nye oplevelser. Der er ikke plads til, at man skal tage delete noget. Det er så svært at slette noget. Man kan ikke bare slette noget og putte noget andet ind. Det er en svær proces. Man kan godt, men det er en svær proces. Fordi at det, man først troede var sandt, er optaget i kroppen. Og der ikke er en sletknap. Det kan være rigtig svært at være social. Af mange årsager. Tit så misforstår man de andre. Fordi man ikke aflæser, om de siger det for sjov eller alvor. Tit så synes de andre, at man kan være lidt sær at være sammen med. Fordi at hvis de nu for eksempel har siddet og gabt 5 gange og sagt, jeg skal altså også gå. Og personen bare snakker videre. Hvad? Er han dum? Er han uhøflig? Hvad sker der? Så folk kan godt trække sig lidt og sige, han siger nogle underlige ting, han gør nogle underlige ting, jeg forstår det ikke helt. Og den med autisme kan godt trække sig, fordi de andre ved grød og siger nogle mærkelige ting. Altså, hvis vi nu tager en pige i 7. klasse, så siger hun, lad nu være, du må ikke gøre det, nej. Og i virkeligheden, så griner hun, og så mener hun, ja, lige ved, det er vildt sjovt. Men hvis man har autisme, så hører man, hun siger, lad være. Og så prøver man måske også at få de andre til at stoppe det der, de gør. Fordi man har brug for ro, man har brug for, at hun ikke skriger, lad nu være. Så kommer man og siger, hey, hun har sagt, lad være. Og så siger pigen, lad være, blande dit Charles. Vi har det sjovt. What? Man misforstår. Man prøver at forstå, men man misforstår igen og igen, hvad det var, de andre ville. Hvad det var, de andre mente. Fordi de andre hele tiden siger noget, de ikke mener. Fordi det gør vi mennesker. Vi har så meget ironi. Og jeg siger ikke, at autister aldrig kan lære noget med ironi. Det kan de sagtens. Eller sagtens. Det kan de, men det er hårdt arbejde. Og det kræver en klasse eller en familie eller andre, der forstår at sige, det her det er altså for sjov. Det er bare noget at sige for sjov, når jeg gør sådan her. Eller nu siger jeg lige en joke, eller nu fører jeg lige noget ironi af. Hvis man lige kan lave den der lille undertekst, som gør det nemmere at forstå. Jeg tjekker mit tid. Så står der særinteresser. Det er ikke alle autister. Det er ikke alle med autisme, som har særinteresser, men nogen har. Jeg havde en elev, som ikke kunne læse. Hvad mindre det var en bog om fossiler, så kunne han læse. Han kunne læse alt muligt. Men hans hoved kunne simpelthen ikke Søren og Mette bøger og den slags. Det gav han simpelthen ikke. Det gav ingen mening for ham. Men hans særinteresse var fossiler. Forsteninger. Og hvis det stod i et leksikon, så skulle han nok få stavet sig igennem, hvad det var, der stod i din bog. For nogen er det at kunne bygge helt fantastiske ting ud af tændstikker, eller plus-plusser, eller kablerklodser, hvad det nu hedder ude i den store verden. At bygge fantastiske ting, fordi at det giver mening for dem at udrette noget. Men alt den der lejr, skal du være far, så er jeg moren, og det kræver alt for meget. Hvis jeg først med autisme, hvis barnet med autisme først får levet sig ind i rollen af at være far i den her leg, så er det jo optaget. Og så er det vildt svært at komme ud igen. Var jeg ikke faren? Var det ikke mig, der bestemte? Det kan være vildt svært. En fed ting at kunne gøre, men vildt svært. Jeg tjekker lige min selv igen. Når man har autisme, ligesom alle andre mennesker, så har man brug for kammerater. Man har brug for venner, men man har brug for venner, som ikke går ind og siger, du skal være sådan her, hvis du skal være min ven. Du skal kunne lide at spille fodbold. Man må gå ind og sige, hvad er det, du godt kan lide? For det kan måske være, at Minecraft bare er det, der rykker for vildt for den her liv. Og hvis du begynder at spille Minecraft med ham en time om ugen, så får du bare de fedeste Minecraft-fif, for han kan dem alle sammen. Men det kan godt være, at han ikke kan spille fodbold. Det kan godt være, at han ikke kan vende på tur. Det kan godt være, at han bliver vildt ked af det, når han dør i stikbold. Fordi han
hører det konkret, at det at dø faktisk ikke er særlig fedt. Den har jeg nemlig prøvet, så derfor kender jeg den. Man kan godt have meget svært ved at vende på tur, når man har autisme. Ikke fordi man vil være uhøflig, men bare vil have sig selv først, men fordi at alting skal give mening. Og det giver jo ikke mening at stå stille i kvarter, fordi man er nummer 15 i køen, og hver tur tager det nu, det giver ikke mening. Så det at stå i kø i Bonbonland, eller i klassen, eller på en eller anden liste, eller noget andet, det kan være rigtig svært. Alt uforudsigeligt kan være rigtig svært. Det kan faktisk komme som et chok, et surprise party, noget der skulle være fedt og hyggeligt, og så kommer der pludselig gæster. Det kan nedsmelte sådan et menneske med autisme fuldstændig, fordi at han ikke var forberedt, eller hun ikke var forberedt. Forberedelse betyder helt vildt meget. Jeg har haft med rigtig mange med autisme at gøre, og de har kunnet alt det, jeg ønskede at få dem til at kunne som deres skolelærer. Men det har taget tid, og det har taget forberedelse. Der har været elever, som slet ikke kunne åbne en bog, og det har de klaret, fordi de fik tid og forberedelse på, hvad det egentlig var, jeg forventede, når man åbner den bog. Jeg har haft elever, som ikke kunne gå til børnefødselsdag, før at forældrene lige smed en, det er det her, vi skal lave, og lavede en aftale. Hvis ikke du kan den her ting med løbet, for det ved jeg kan være svært for dig, for man kan både tabe og alt muligt, så har vi en stak ensemblad, og i de 10 minutter, der kan du læse ensemblad. Det er en fed fødselsdag. Men det kræver, at man kan snakke om tingene. Det kræver, at man kan forstå tingene. Når man har autisme, så ved man nogle gange heller ikke helt, hvad man selv føler. Man kan godt mærke, at man er stresset, og man er urolig, men man kan ikke lige sige, det er derfor. Eller det er derfor. Så fordi at man, alt det der med følelser er rigtig svært, så også at mærke en selv. Og der har man rigtig meget brug for en ven, der siger, du ser ked ud af det. Du ser sur ud. Du er vist stresset. Eller en lærer, som siger, er det nu, du har brug for en lille pause? En lille gåtur? En lille sæt dig hen i hjørnet med headset og ensemble, eller en lille et eller andet? Man har brug for at blive set. Man har brug for hjælp til at se, at der er noget, man har brug for. Så vil jeg sige til jer, som skal ud og lave gruppearbejde, der kan det godt være rigtig svært at have autisme. Fordi man vil gerne have, at det bliver gjort på sin egen måde. Det kan være rigtig svært, at der kommer ind og siger, nej, der skal jo ikke stå blå. Der skal stå lyseblå, når man synes, den er blå. Eller mærkelige ting, man skal diskutere. Men for mennesker med autisme, der ser man meget, meget detaljeret. Og meget præcist tit. Og så kan man ikke bare, hvis man ved, at den her skal være blå, så kan man ikke bare flytte den kasse og tage en lyseblå ind i stedet for. Det er svært. Og det er ikke fordi, de ikke vil. Det er ikke fordi, de ikke vil lave gruppearbejde sammen med dig. Det er fordi, de har optaget på deres harddisk, at den skal være blå. Og så skal du ikke komme og sige, at den er lyseblå. Ikke fordi, de ikke vil samarbejde, men fordi deres hjerne ikke vil være med til sletknappen. Den ligger derinde stadigvæk. Det kan også være rigtig svært at være en god ven, når man har autisme. Hvis det at være en god ven betyder, at man skal sidde og snakke følelser i lang tid. Men hvis det betyder at hjælpe hinanden i det spil, eller i den konstruktion, man bygger med klodser eller noget andet, så kan de være fantastiske venner. For de bliver ved, og de bliver ved, og de bliver ved, til det virker. Hvis de først har sat sig noget i hovedet, som kunne være fedt at virke. Jeg har lyst til at sige, at mange store opfindelser er lavet af mennesker med autisme. Fordi de tør gå en anden vej, fordi de tænker ikke bare som folk er flest. Hvis nogen har sagt til en klasse, hvis læreren kommer ind og siger, I skal bare vide, det er umuligt at få denne her ballon til at flyve opad. Så vil mennesker med autisme, og sikkert også andre, begynde at tænke, er det nu også det? For hvis jeg nu tager min støvsuger for den til at puste, vil jeg så ikke få ballon til at flyve opad? Eller hvad det nu kan være. Og på den måde er der lavet mange store opfindelser af mennesker med autisme. Fordi de ikke bare tænker, at hvis det er det, læreren siger, så passer det jo. Men at de tænker, nej, den kunne jeg godt lige tænke mig at prøve kræfter med den der. Den vil jeg godt lige afprøve lidt. Og det er jo en fantastisk evne. En genial evne. Så i et gruppearbejde kan det være en fantastisk ting at arbejde sammen med et menneske med autisme. Det kan også være en udfordring. Men hvis man sammen snakker omkring, hvordan kan vi gøre det? Hvordan kan det blive bedre for dig? Så tror jeg på, at man kan få et helt fantastisk produkt og en helt fantastisk gruppe, et helt fantastisk gruppesamarbejde op at køre der. Jeg tjekker lige min liste. Rigid er det sidste, der står på min liste.
Og det har jeg lidt været inde på, at det er et mærkeligt ord, som der ikke er ret mange, der bruger. Rigid betyder, jeg er nødt til at gøre det på min måde. Og det kan både være, at blyanterne skal ligge lige, du streger. Det kan også betyde, at du ikke må røre min ske. Fordi jeg vil ikke have dine bakterier på min ske, den skal jeg have i munden. Det kan betyde, at du ikke må røre mit tøj. Det kan betyde, at jeg ikke kan have berøring. Mange med autisme har et anderledes forhold til berøring. Enten så har de ikke en grænse, så vil de gerne røre hele tiden og kramme og nusse. Og ellers så kan de slet ikke have det. Au, siger det så, hvis du nusser dem på skulderen. Men pointen er, at det må man bare respektere. Rigid betyder, at jeg kan kun gøre det på min måde. Næsten kun. Fordi med forberedelser kan det også godt skiftes ud. Kan man også godt sige, jeg har de blå blyanter, de må godt ligge og rode. Så har du de røde, de kan det ikke lige. Så kan man mødes. Men det kræver igen, at man snakker om tingene. Og jeg, som står og tænker, han eller hun er godt nok mærkelig. Ja, han eller hun er noget særligt, ligesom du er noget særligt. Og vi har brug for alle særligheder for at være en klasse, som kan mange forskellige ting. Eller et arbejde, som kan mange forskellige ting.